YouTube. Har du ikke noget webcam på, eller hvad? Hvad? Har du ikke webcam på, eller hvad? Jo, jeg har webcam. Hvorfor? Hallo, nu går vi altså til hver sin side, så om vi kan stoppe den fra starten. Prøv at se min mand, hold kæft, han er grim. Prøv at se ham med free look. Kæft, det ser grim ud. Det der spyd af det vender sgu da nærmest den anden vej. Ja. Det er fordi, det er så tungt, mand. Oh my god. Han er sgu da handig. Hold kæft, den er grim. Jeg tror, der var en anden, der kaldte på det. Nej, det er Salder Taller. Der er sgu da et eller andet, der siger miau. Det er Arthur. Hvem er det? Det er min kat. Arthur. Har I også en hund derinde? Nej, det må vi ikke have i en lejlighed. Må I gerne have en kat? Ja. Vi må have op til flere katte. Er det bare sådan en hund, I ikke må have? Ja. Hvorfor fanden har jeg så ikke en tiger? Hold nu kæft. Det kan sgu da være meget nice at have sådan en tiger som kæledyr. Det er kraftigt irriterende, at Morten han ikke... Han er FK hele tiden, hva'? Hallo, vi uploader flere League of Legends videoer, og så lover vi Morten, han kommer med. Så kommer vi bare der, vi har bare lagt 100 videoer ind på internettet. Så Morten, nu må du være med i en. Ikke også? Hvor svært bliver det lige at finde den? Så kommer der X-Clans and Landersong del 2. Part 2. Part 100. Og så kommer der X-Clans and Landersong and Mikkel Ven Morten part 101. Fuck, det er irriterende, jeg skal kæmpe igen. Mod hvem? Sjen. Skal vi bytte? Ja. Min den skader sindssygt meget, min jeg var 9 ved. Det der jeg tog ikke, at det er mega psykisk. Det er sådan noget, hvor han fyrer det der spyd ned. Jeg lagde sgu ikke lige mærke til skærmen. Jeg sad og kiggede ned til dig. Hallo, det er ikke det, hvor han kaster spyd ned i jorden. Ja, nu er den også snart flygtet. Hallo, det her det er sådan en mand for dig. Det er du. Jo, det er det. Uden pis, selvom det er en tank. Eller fighter, eller hvad han er. Det er en mand for dig, fordi det er sådan noget, hvor du skal præcisere. Ja! Mand. Jeg tror sgu snart, han er død. Sjen, nej, han er bare flygtet. Og jeg gider ikke løbe efter ham, fordi så kan jeg få liv i stedet for nu. Nej, så kan jeg gå level. Jeg gik også lige level. Hallo godt, jeg er sjældent ned, sådan han er level 2. Jeg har sgu ikke holdt Rise nu. Han er bare level 3. Jeg stod bare gemt mig nede i buskene. Fuck, et sygt attack, lige for at prøve der. Men han flygtede fra mig. Her kom han igen. Jeg håber snart, at Sjen kommer igen. Jeg er ved at kede mig. Kom ned til mig. Næ. Jo, jeg mener det helt seriøst. Sådan, nu kommer Sjen. Right, han er bare 230 liv tilbage. Nej, nu flygter Sjen nærmest igen. Han er mega vild, ham her. Jeg er lige ved. Ja. Han skader sindssygt meget. Fedt. Fik du lige is, eller hvad? Ja. Vi prøver at lave en video til YouTube. Ja, hvorfor det? Det er ikke det lange.
Jo, der snakker ikke til YouTube. Mikkel, du ved godt, at jeg ikke optager, ikke? Hvad? Jeg optager ikke. Hvorfor? Fordi det er første gang, eller? Ja. Hvorfor tog du så ikke? Hvad? Tog du så ikke optage, eller? Jo, jeg optager sgu da egentlig. Har du Mikkel? Hvad? Jeg sidder i is. Det kan jeg godt høre. Det er stil. Ej, det er svært det her. Skal du ikke bare lige sætte den her på, fordi der er chokolade på den? Okay, det er sandt. Nu kommer Rise igen. Han er level 4. Jen, han er level 4 også. Ej, noget gøjl. Det er fordi, jeg skulle have min is. Hvad for en is får du? For helvede, kat! Vaffel. Hvem var det, der sagde for helvede, Lasse? Nej, hun sagde for helvede kat. Bliver din mor lidt sur? Nej, der er tolerant. Nej, men vil du høre, hvorfor hun sagde det? Mm? Fordi Arthur, ikke også? Han ravede lige nogle ting ned fra fjernsynet. Ja, det er bare blive ned. Hallo Mikkel, den her mand, den har sindssygt mange liv. Og det er ikke en tank. Kan du ikke komme bøje? Hvad? Rise, han er sådan en svans, nu flygter han, og nu dør jeg næsten. Nu har jeg mit super mod Rises. Er mit super ikke godt? Okay, Jo. det er meget kedeligt børn, ja. Må ikke have min super spil med. Kan hun godt høre Ja. mig? Bare Mikkel. Nej. Jo, ja. Det var bare sådan. Og hvad så? Det skal jeg bare. Hold lige nu. Nå. Kæft, det er hardcore det her. Har du nok det sjældent eller hvad? Nej. Det er ham, der er svær hardcore nok. Ved du høre, hvorfor? Han flygter hele tiden. For my father, the king. Fuck mit super, det er dejligt. Det er dejligt. Nu tror jeg dør. Vel? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nu dør det ikke. Nu dør Shen nemlig. Jeg Og de bliver der sjældent. minions. Og de der minions, der de går fandme rundt. Det er intermedia. Det skal jeg have. Hallo Mikkel, jeg synes, at det går lidt dårligt oppe i top, eller er det bare mig? Hold nu kæft. Hvad er der galt med dig? Han kommer der. Hallo Mikkel, jeg synes godt nok, det går lidt dårligt oppe i top, eller det var mig. Nu skulle der nødig snakke. Nu skal vi snart til at mor her spille, fordi jeg der hører, hvad du er. Du er her, og ingen mand. Ved du, hvad jeg så er? Mega. Hvad? Ved du, hvad jeg så er? Ja. Nå. Jeg har set en robot. Fedt. Jeg ramte Shen med min super. Er det ekstremt svært at ramme nogen? Møde. Det er faktisk nemt, hvis det er sådan. Fuck. Ej, jeg gider sgu ikke flygte, så vil jeg hellere dø. Ej, jeg vil gerne flygte så. Hvorfor vil du det? Jeg vil hellere flygte, end jeg vil dø.
Ja, fordi så får du snart killing spree. Og det giver mange penge, eller hvad? Det er det. Find me greater foes. Det er faktisk kun nødvendigt, hvis så spiller vi for ingen XP for det. For my father, the king. Hvor mange mænd dræber man har killing spree? Nu dør jeg. Jeg vil også sætte ned. Who dares defy my will? Nej, fik jeg slet ikke. Gæt hvad det var, jeg skal have mest. Minions! Torrent. Jeg løb lige igennem Torrent. LOL. Jeg prøver bare lige efter lige med Christian. Og det er 3, man skal dræbe for, at man får killing spree. Righteous retribution. Han er bare en god til at spille, han er. Nej. Det er du da. Det er det ikke. Men folk godt lide, der skader så meget. Ej, jeg magter virkelig ikke gå op og skade det der tørre der. Ej, jo, det gør jeg. Nå, hvorfor inviterer I ikke bare Christian med? Hvad? Hvorfor inviterer I ikke Christian med til at spille? Hvad er der? Jamen, Hvad? fjenden. Ja. Han hedder Sjænden, det er rigtigt. Skal jeg komme op og hjælpe dig? Today is a good day. Jo. Det er kun level 7, men jeg er level 9. Mikkel spiller jeg bedre med ham her, end jeg gør med Shion. Meget. Gør jeg ikke? Jo, du spiller meget bedre med ham. Yeah! Nej, det gør I ikke. Der giver mig en medalje. I er lige så ringe som ham. Ja, jeg vil gerne give dig en medalje, hvis du selv finder den. Ja, ring. Ja, der er den. Ja. Protect the faithful. Nu dør du mig. Dør med dig, mand. Dør med dig, Rice. Rice. Jeg mente, det var bare sjov. Det er ikke alvor. Over halvvejs på level 10. Det er jeg ikke engang. Stand with me. Fuck, du har dræbt mange minions egentlig. Så er det bare Rice, der får feed ned med mig. Hvad? Jeg feeder Rice med minions. Altså, jeg har fået dig. Hvorfor gør du det? Den rykker spørgsmål hele tiden. Det har du da ikke noget imod, vel? Nej, bare vi vinder. Ja, det er. Så lader vi lige Rice komme i level 18. Og hvad level skal du så være i? Jeg skal være i 19. Jeg har ingen mana, det er kraftigt med ringe. Ja, det er fandme heldigt mit første angreb, det kun skal bruge 40 mana. Eller jeg løber bare igennem Terrencene for at nakke en. Der hedder Rice. Yes, nu kan jeg bruge mit angreb igen. Yes, jeg mangler 7 mana for at kunne bruge mit angreb igen. For my father. Hvem skal tidligt Nej, hvor nørdet! Hvem skal tidligt op i skole i morgen? Men det var nørdet, jeg rammer en minion med mit angreb. Nu dør jeg. Nej, nu dør han. Mikkel, nu er det måske mig, der er lidt bedre end dig. Hva? Nu dør jeg. Nu dør jeg ikke. Nu dør han. Okay. Kæft, det er godt gået af mig det her. Hvis jeg selv skal indrømme det.
Vil du ikke være imod Shen, så kan du da godt komme ned og slås lidt med Ryze. Nej, jeg skulle hellere kæmpe mod Shen den nok. Selvom han er svær at kæmpe mod. Bare fordi jeg var lige ved have, han er buff. Ja, som om. Nu skal jeg vise dig, hvad vi kalder pro herude på gaden. Ham der Shen, han er nemlig også lige flygtet. Jeg er da også lige flygtet. Det får du god, mand. Damn, nu dør jeg. Du bliver ikke sur, hvis jeg dør, vel? Nej. Fuck, jeg dør. Jeg fangede mig selv. Jeg fangede mig selv ind i den der mur, den laver i Super. Der fangede jeg mig selv ind med ham, hvor jeg ikke har særlig mange HP tilbage. Hallo Mikkel, nu køber jeg kun det der, de mener, man skal købe til den. Er det det bedste, eller hvad? Ja, fordi det er det, der er beregnet, de skal have, til de skal have. Det er det, der er bedst til dem. Det er jeg da ligeglad med. Sådan, hvor fedt. Har du et problem, Shen? Jeg tror, Shen har et problem med mig. Skal jeg se, om jeg kan klare Ryze uden mit super eller noget som helst. Bare sådan helt almindelig slående. Det er snart nu. Sådan. Det er ace. Hvor meget skader du lige? Ah. Jeg skader lige 141 der. Skal jeg 111. Kæft, men ham der er jeg lige ved god. Han er udmærket. Det var godt, jeg købte ham. Ja. Nu begynder jeg at lægge lidt. Jeg fik det ikke lige før. Er det fordi, det der er den optager? Det ved jeg ikke. Nej, det begynder vi ikke endnu. Nej, der var også kun gået 17 minutter af kampen. Nu kommer Shen ned ved mig. Hvis du er ned og nakke ham. Okay, jeg kommer ned til dig nu. Bare vent derude i bussen. Jeg løber så hurtigt, ham her han kan. Tror du, de bytter positioner, eller tror du... Ja, de kommer begge hernede. For satan, så angriber det der... Så angriber det der midterste torrent mig. Det opdager jeg sgu ikke. Men også på et tidspunkt, så kunne jeg bare lige høre... Ding! Så begyndte jeg at angribe på mig. Low level. Kom så. Og vi nåede ikke at få nogen af dem. Fuck nogle bræller. Alle dem her, de dør bare mega hurtigt. Okay, vi bliver bare stående, ikke? Jo, hvis du bliver angrebet på i stedet for mig. Ej, virkelig din svans, jeg nakkede. Ups. Hvad skal jeg lige gøre? Jeg Det skal er bare Shen. Det er bare. Så du hjælpe med at nakke ham. Nu kommer Ryze. Godt, det der her. Han ved godt, jeg ramte også Shen med et. Det var derfor han flygtede. Nu kommer han igen.
Så du det? Ah, goddamn. Du skal ligesom hjælpe med at destruere tårnen, så går det meget hurtigere. Jamen, hvad nu, hvis det var mig, der blev skudt på den klovn? Au, for satan. God damn, man. Gør det ondt? Ja, nu bliver jeg også lige skudt på. Hvad var det, din mor, hun grinede af? Et eller andet i Avatar. Det er inde i midt. Skal jeg gå ind og dræbe minions? Det magter jeg ikke, så nej, det gør jeg ikke. Hvor fanden står du? Når du skal helt dernede bag ved mig og var lige ved at ramme ham. Jeg ramte ham. Prøv selv at se, at han har mistet livet, når jeg kommer op til ham. Han har mistet... Han er... ja, det har han. Lol, sjældent den spastiske gamle kuh, han har gået derop igen. Jeg går derop så. Ja. Det er snyd, du lige på en dominating. Jeg har ikke engang killing spree. Jo, jeg har killing spree. Jamen, jeg har ikke engang. Det plejer at være omvendt. Når du har dræbt 8 eller 9, så får du legendary. Hvad gør det? Det er det bedste, man kan få. Det får du tit. Ja. Kan du godt lide at killstile egentlig? Nej. Det kan jeg. Jeg elsker at killstile. Eller nu er Shen kommet hernede, som ikke er... Jo, det er Shen, der er kommet hernede. Men det er jo godt, man kan blive bandet for killstil, ikke også? Jo, men så skal de også reporte dig. Altså, jeg kan jo ikke blive bandet ved at killstile for dig, selvom det er online. Fordi du skal reporte mig for det. Nej, så når jeg går der, når jeg går herop, så er Shense går dernede. Mm-hmm. Hvis de lige står lidt, det bare lige... Yeah. Det var godt ramt, hva'? Nej, jeg ramte ham ikke. Hvad du gjorde? Så har han i hvert fald hilser igen. Den skider ikke. Fuck, mand. Jeg var helt... Kom nu, Mikkel. Nu skal jeg... Der, hvor du skal komme. Og så skal du dræbe ham nu. Åh, satan. Du har provokerende, mand. Ja, jeg fik ham. Det var faktisk mit... Ryzen er midten. Jeg ved godt, det var også, det var dig, der skulle have den rigtige. Jeg havde været ligeglad, hvis det var dig, der får den. Eller jeg er også skide ligeglad, når det er sådan, du får en... Ja. Helt ærligt, vi er et team. Der er bare nogen, der bliver pisse sure over det. Hey, det var mit køl, de nåede smartere. Jamen, hej til dig. Ryzen provokerer mig. Så slå ham ihjel. Eller skal jeg komme og hjælpe dig? Eller hvornår stod dig og Morten lige op i dag? 8. Havde I væk ud til? Nej. Stod I bare så tidligt op? Nej, men det var fordi, at jeg ved faktisk ikke, hvad der skete. Sådan der, jeg nakkede lige Ryze. Nu Shen nede i bunden, nu Shen nede i bunden. Shen han er heller ikke den sværeste at dræbe af ham. Han er desværre en Ryze. Shit, han har fået meget liv nu. Jeg havde den spastiske lange redde, man.
Så er der nu, du legendary. Det er 8, man skal. Nu kommer Rise. Og han er klar til at overfalde mig. Fuck, jeg er tæt på at dø, mand. Hvor er han henne? Jeg ved ikke. Han får ikke lov til at overfalde dig. Nu slår jeg ham sgu ihjel. Så recaller du. Ja, recall. Du ikke selv? Jo. Men du skal have beskyttet mig, men du skal beskytte mig, mens du recaller. Jeg skal ned og have noget. Hey, hvor mange ting har du nu lige? Du er ved at have meget. Jeg er lige fået ved at... Nu har jeg lige fået... Og læg kæft, jeg kan gøre de 4 nu glemmer. Sagde din mor, du skulle holde kæft, fordi hun ikke kunne høre, hvad de siger. Ja. Mikkel, du snakker alt for meget, du gør. Hun siger, at vi snakker alt for meget. Det er da ikke vores skyld. Nej. Det er det i hvert fald. Ej, så misser jeg. Du tror, du drenge, de snakker meget. Bare er det spøgelser, der gør det. Så var det lige det, jeg gjorde på ham der. Skyd ham, skyd ham. Godt. Godt. Det hjælper mig godt, at han kan teleportere sig. Kan din mand det? Ja. Fuck, Shen i midt. Prøv at se her. Du har lyst til at komme væk fra fjenden, så. Ja. Fuck, Shen, han er helt nede. Jeg tager bare turen. Nej, så løber han tilbage til dig. Kæft, hvor er det smart, Shen. Nej, så flytter han over til den side. Kæft, jeg hader ham. Videre. Løb sgu da for helvede. Au! Så er der running. Så du spiller i sofaen. Ja. Kan du godt se det, eller? Er din mor så lige ved siden af? Nej, hun ligger nede på en madras. Så er der overkigningen. Kan der med så ikke spille på samme tid? Nej. Okay, IV. Hvad laver du så nu, når du ikke spiller? Så ser jeg TV. Shen, han er inde i midt, hvis du dræber. Det kan jeg godt se. Ja, det er, man kan bare høre de mus, man kan. Ja, undskyld. Okay, de har begge to han. Hør nu, hvis du ikke snart kommer. De har du ikke blivet shot der nu, eller? Nej, endelig ikke. Det skulle da egentlig det, der altid sker for mig. Det er hver gang, sidste gang, så var det hver gang, jeg var legendary. Jeg smutter lige deroppe, hvor der er sådan, at de er. Hallo Mikkel. Der er sgu da en nede i bund. Jeg smutter lige deroppe, sådan der. Altså, er det bare min tur til at spille, eller hvad? Ego tripper. Skal din mor så også spille LOL? Ja. Sådan. Det gjorde jeg lige alene, det der. Var der ingen minions? Nej. Var det ikke skadet i forvejen? Jo. Jeg skadede bare det sidste stykke liv, der var på den. Mikkel, skal vi se, hvordan du kommer? Når du først kommer level 30 med hun konto der.
Vi ser hvem der kommer først i løb 30, det gør. Han følger efter mig. Jeg skal altså lige ned her, Anna. Og jeg gik ind imod en turret. Hvor smart synes du så selv lige, du er? Rigtig smart. Det er nu din clown. For kun at jeg grine egentlig. Altså, det synes du? Eller Mikkel, hvem tror du, der først kommer i løb 30 af dig og hende? Det ved jeg ikke. Hvem tror du? Hende. Han lukker jeg indhentede hende meget i levelene her på det sidste. Ja, du pisse irriterende. Må jo. Jeg var level 15 dengang, hvor hun var level 21. Og nu er jeg level 20, og hun er level 22. Det skifter også snart. Nu sætter mor snart igennem. Spiller hun online? Nogle gange. Spiller hun mest mod bots? Ja. Spiller hun så alene mod bots? Eller hvad? Hvad Mikkel? Nej, hun spiller med de 5 andre. 5 andre bots så? Nej, hun spiller med online og mod bots. Jeg tager også lige sådan, der kommer super minions herovre. Nå, der er der hernede. Hvad venter du på? Nu kunne jeg blusen. Spillede din mor også LOL dengang, hvor du spillede LOL? Nej. Eller League of Legends? Eller... Wow! Ja. Gør hun? Ja. Hvem er der opdager spillene af så? Det ved jeg så faktisk ikke. Hvem var det, der begyndte at spille LOL? LOL, det er også det, fordi at det var og Svætterøv, de gjorde det. Og så begyndte de at... Hvem begyndte så, at der er din mor at spille først? Og mor. Så er det også klart, at hun er højst level. Sådan. Mikkel, jeg tager også lige den sidste side. Ja, det kan jeg se. Hvor satan, Mikkel. Hvad er der? Du er godt nok effektiv lige nu. Jeg synes du ikke? Det er det samme, Mikkel. Synes du, jeg er bedre med Java 9 ved? Ja, det synes jeg. Ja.
Men det er træls for dig, at jeg ikke er science, så jeg ikke kan stunne, er det ikke? Nej. Synes du, det er dejligt? Nej, det eneste jeg er irriterende, det var fordi jeg ikke har fået kildet en skid i den her. Det her er pinligt. Eller den kommer på YouTube. Nå, GG. Ja, det siger jeg også. Var det dig, der smadrede det? Ja. Jeg løb bare ned midt.